nazismens idéer bliver indbudet med modermælken. En lille nordjysk landsby fyldt med danske nazister, hvor unge mænd trænes til at gå i kamp under tyske faner. Under 2. verdenskrig lader flere danskere sig fascinere af nazismen, og mange af dem er nordjyder. Altså, nazismen var jo ny, og den havde jo en vis tiltrækningskraft. Der var mange i Vendsyssel og andre steder ude på landet, som var utilfredse med tiderne og med det politiske establishment. I Øst-Vendsyssel, i Midt-Vendsyssel, i Vest-Vendsyssel, Frederikshavn, rundt omkring, altså rigtig, rigtig mange steder, var der små nationalsocialistiske partiafdelinger. I den lille by Agersted forlyder det, at op mod 90% af befolkningen bekendte sig til nazismen i et eller andet omfang. Hvorfor koncentrationen er så stor netop her, har jeg sat mig for at finde ud af. Ja, Michael, nu er du så kommet med ud på vores fjernmagasin herude, hvor vi har mange af vores arkivalier. Og jeg synes, vi skulle måske lige prøve at se på noget af det, vi har omkring nazismen i Vendsyssel. Ja. Du må ellers være den, der åbner. Her har vi jo sådan lidt forskellige materiale omkring nazismen i Vendsyssel. Jeg tænkte, vi kunne lige starte med nogle avisartikler omkring, hvordan nazismen egentlig så blev rodfæstet i Vendsyssel, ikke? Hvor vi sådan har forskellige udklip her fra Berlingske Tidende, og der kan man jo se blandt andet en overskrift, nazistisk blæst over Nordjylland. Der er dannet nationalsocialistiske grupper i de fleste østhimmerlandske og østvendsysselske sogne. Det siger jo allerede noget, og der er vi jo tilbage i 1934. Så der, og der er faktisk et billede her, hvor man jo netop kan se koncentrationen omkring Agersted. Ja, Agersted, Dybvad, Dronninglund, Asså, Lyngså osv. Og så længere ned igen ser det ud, så der kommer sådan en klave igen. Det er som om, de ligesom grupperer sig. Ja, i Himmerland var der også, og i Aalborg selvfølgelig også, var der også nazistiske afdelinger. Hvor mange tilhængere var der egentlig tale om i Vendsyssel? Ja, det er jo et godt spørgsmål, hvor mange der har været med undervejs, men vi ved jo fra tiden lige umiddelbart efter befrielsen, der fik man jo fat i medlemslisterne fra DNSAP's partihovedkvarter nede i Borup, nede i Sønderjylland, det såkaldte Borup-kartotek. Og det har vi faktisk for Vendsyssel her på museet, og det er opfundet frem til dig. Det syner jo ikke af ret meget. Det er jo kun sådan en lille gråt hæfte, men du kan jo prøve at se, om der er nogle bynavne, du kan genkende. Det er simpelthen en liste over alle dem, der var medlem af DNSAP i Vendsyssel. Ja, eller i hvert fald i slutningen af krigen. I slutningen af krigen. Ja, her kan man jo tydeligt se, når man kommer over i landdistrikterne. Agersted igen. Hvor. Det er jo alle sammen, hvad kan man sige, derude fra. Rigtig mange af dem. Agersted. Agersted. Det bevidner jo om, at der virkelig var mange i området, og når man også ligesom ser på avisartiklerne her. Nu siger du jo, at man fik fat i det her hæfte efter krigen. Hvorfor var det interessant at få fat i? Jamen, modstandsbevægelsen var generelt interesseret i, hvem der var nazister, hvem der var tyskvenlige, hvem der har været sympatisører, hvem der har været værnemager, så man brugte jo blandt andet til at identificere nogle af dem, som man gerne ville komme efter. Nogle af dem havde jo også forbrudt sig på den ene eller den anden måde at skulle retsforfølges. Så derfor var man interesseret i at have nogle beviser. Men hvornår går det fra at være et politisk parti til, at man anser dem som landsforrædere? Jamen, det kommer allerede med besættelsen den 9. april 1940, hvor de danske nazister jo bliver et symbol på besættelsesmagten, altså på Tyskland. Man begynder at se dem som det tredje riges håndlangere. Og det bliver endnu mere i forbindelse med det tyske overfald på Sovjetunionen, altså den tyske invasion, den 22. juni 1941, hvor Nazi-Tyskland jo i den grad også begynder at værve danskere til Waffen-SS. Og det hjælper de danske nazister, altså DNSAP, også lokalt her i Vendsyssel jo i den grad med.
også at få værvet nogle danske soldater, som har lyst til at kæmpe for Danmark mod bolsjevismen, om man så må sige. Og vi kan jo prøve at kigge i nogle af de gamle aviser, fordi der blev faktisk gjort en del for at værve nogle SS-frivillige, også her i Vendsyssel. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde det? Og her har vi jo så for eksempel en af de her annoncer, hvor man kan sige, at ja, det er jo prominente personligheder. Det er kommandøren for Frikorps Danmark, KB Martinsen, som er i Brønderslev i april 1943 på Hotel Phoenix, som jo ikke eksisterer endnu, hvor der er films- og foredragsaften, hvor de ligesom skal berette om, hvad der sker på Østfronten, og vise billedet af de her helte, de her danske soldater, og inspirere nogle unge mennesker til at komme afsted også. Ja, og der står jo også skrevet for Danmark mod bolsjevismen. Lige præcis. Man prøver også fortsat at sige, at det er ikke tyskerne, vi kæmper for. Det er Danmark, vi kæmper for, når vi er afsted. Frikorps Danmark havde jo også Dannebrog på ærmet, ikke? Efter de indledende sejre på Østfronten i sommeren og efteråret 1941, må tyskerne indse, at det ikke bliver den lynkrig, man har håbet på. Den hårde vinter træder ind, og det tyske felttog går langsomt i stå. Da kampene når frem til foråret 1942, er den tyske krigsmaskine så medtaget, at det er umuligt at fortsætte deres fremmarch. I stedet satser man alt i et ambitiøst angreb mod byen Stalingrad. Stalingrad er dog blevet omdannet til en fæstning, og den russiske hær er kørt i stilling. Dette overrasker tyskerne, og slaget bliver deres største militære nederlag og et vendepunkt i 2. verdenskrig. Selvom rygterne om Tysklands nederlag hurtigt kommer til Danmark, fortsætter DNSAP sit arbejde for at komme til magten, og man forbereder sig på et nyt folketingsvalg. I 1943 der får vi jo så et nyt folketingsvalg. Her sætter man alle sejl til. Man har nogle store forventninger til, at det her valg skal blive rigtig, rigtig godt for partiet. Og partiet nyder også fremgang, både målt i antal stemmer, hvor man kommer op på de her 43.000 stemmer, og målt i procent bliver det så, går man fra de her 1,8 i 1939 til 2,1%. Men på landet, og deriblandt jo også i Vendsyssel, der kan man se, at nogle af dem ude i de små lande, de falder fra. Og i Agersted, centrum for det hele, kan vi jo også se, at målt i procent i hvert fald, der går man fra de her 11,8, de fantastiske 11,8% i 39-valget, til de her 9,2%, tror jeg det er. Det er stadig meget, i procentsatser er det jo stadig meget, også sådan i forhold til resten af landet, men det er altså en tilbagegang selv i Agersted, og man kan se den andre steder også. Ved valget i 1943 er det Christian Bjerg, der står i spidsen for DNSAP-afdelingen i Agersted. Allerede i 1941 har Philip Hoffmann Madsens arbejde for DNSAP i Agersted placeret ham blandt partiets inderkreds. Og han forfremmes til rejsesekretær og stedfortræder for partiføreren Fritz Clausen og forlader Agersted for den politiske scene i København. Tilbage i Agersted, der har vi jo så Christian Bjerg, og det man jo ved, sådan for partiet topper faktisk på landsplan sådan medlemsmæssigt her i starten af 43 med omkring 19.000 medlemmer. Men man kan jo simpelthen se, at fra valgskuffelsen i marts og måneden derefter, der rasler medlemstallet ned. Men Christian Bjerg, kan man sige, holder jo ligesom skuden, sådan nogenlunde sejlen og sådan noget, men det er klart, tiden derefter, der er, og vi kender jo også krigens gang og så videre. Altså der er det jo i den grad ned ad bakke for partiet. Men Christian Bjerg bliver altså siddende som sysselleder i Agersted til det allersidste. Og det må have været en lidt speciel tid, fordi det er jo som sagt kun gået ned ad bakke, og det har selvfølgelig været svært at motivere og samle folk lige så oven på det her eklatante valgnederlag. Men altså også selvfølgelig som krigen går, og alle kan se, at det jo bare er et spørgsmål om tid, før Tyskland før det Hitlers og Tysklands dage er talte, og dermed jo også den danske nazismes dage vil være talte. Jeg skal mødes med Jakob igen for at finde ud af mere omkring, hvordan forholdene var i Agersted under og efter krigen.
Hej Jakob. Tak for at du måtte komme ind. Tak for mig. Men det er ikke hende noget. Det er hendes mor. Det er hendes mor. Der er ikke noget fra, hvad kan man sige, befrielsesdagen i stedet. Kun det der. Hvordan var det for din farmor at leve i Agersted under krigen, altså fra 41-42 frem efter? På nogen måde havde hun faktisk nogle gode år, fordi hun havde været rimelig marginaliseret i byen. Og nu kom der tyskere til byen, og det viste sig, at nogle af dem kendte hun fra sin ungdom. Hun havde været oldefrue på Valga Badehotel på Bornholm, hvor der var kommet en del rige tyskere, som hun så kendte, som hun så stiftede bekendtskab med. Og lidt efter lidt begynder de menige tyske soldater også at komme hos hende, fordi hun kan tale tysk, og de får på en måde fristet hos hende. Og på den måde åbnes hendes verden også op. Den har været rimelig lukket før, ikke? Så hun har det på mange måder godt med det. Selvom det selvfølgelig ikke så godt ud efter krigen, at hun havde hængt så meget ud med tyskerne. Hvordan forholder det sig med det faktum, at hun jo gik ud af DNSAP, fordi hun beskyldte for ligesom at være tysk? Mm. Og nu hvor tyskerne så har besat Danmark, så er hun alligevel, hvad kan man sige, byder dem velkommen med åbne arme. Det er lidt svært at finde ud af, hvad hun har tænkt under krigen, for det hun har skrevet er efter krigen. Og der forsøger hun at forsvare sig selv, og hun siger, at grunden til, at hun talte med de tyske soldater, det var fordi, hun ville nedbryde deres kampgejst. Hun stillede dem filosofiske spørgsmål om det retfærdige ved at gå i krig, så på den måde retfærdiggør hun sig. Men jeg tænker nok, at hun måske, at det er det sociale, der har været styrende for hende. Hun manglede fællesskab, og det fik hun på den måde. Og så bagefter prøver hun at bortforklare det og sige, at i virkeligheden var hun en slags frihedskæmper, der prøvede at infiltrere tyskerne. Hun argumenterer også med, at vi er besat, ja, men der er et medmenneske bag fjenden. Det er hun ret optaget af, i hvert fald bagefter, at sige, men det er fjender, men de er også mennesker. Og som mennesker repræsenterer de noget godt. I nogle af hendes tekster, der forsvarer hun jo ikke bare tyskerne, men også de nazister, der var i Agersted. Det er rigtigt, ja. Vi havde jo pastor Schrøder, som havde nazistiske sympatier. Han mente jo, at Hitler var jødernes tugtemester, og han i forbindelse med en begravelse for en ung mand, der var falden på den tyske front, der siger han, at menigheden er for lavpandet til at forstå den her bevægelse, den her storslået bevægelse, som den unge mand har tilsluttet sig. Og hen imod krigens slutning begynder pastor Schrøder også at prædike på tysk faktisk i kirken. Men bortforklarer hun også. Hun forsvarer ham egentlig. Hun kan på en eller anden måde spejle sig i ham. Hun synes jo også, ligesom hun selv synes, hun er et underkendt geni, så synes hun også, at han er det. Og hun siger, at når han prædike på tysk, så var det fordi, han ønskede at udbrede Herrens ord til alle, der trængte til trøst, lige godt hvad nationalitet de havde. Så hun prøver faktisk at bortforklare alle hans nazistiske sympatier og siger, at han i virkeligheden er en stor humanist. Og fjenden, mener hun, er de indre missionske, der ikke kan lide ham, fordi han ikke er indre missionske, og Agersted var jo et indre missionssted. Så hun mener i virkeligheden, at han er offer for den her egens snæversyn og fordomme. Tror du, hun har været bange for modstandsfolkene, for eksempel efter krigen? Ja, det har hun været. Og hendes skrifter, selvom de ikke er udgivet, kan man også godt kalde forsvarsskrifter. Hun havde jo haft kontakt med de tyske soldater. Hun havde haft tyske flygtninge boende, og måske var det endda frivilligt. Og så havde hendes mand også lavet lidt arbejde for tyskerne. Og faktisk, efter krigen, bliver de jo angivet for at være tyskvenlig af en konkurrerende murmester. Og modstandslederen Gustav Grå tropper jo op for at få en forklaring. De klarer sig frisag, men chokket har jo nok gjort, at hun bagefter har tænkt, at hun ligesom skulle retfærdiggøre sig selv. I Agersted er der under den sidste del af krigen mange, der arbejder for og med tyskerne. Især blandt landsbyens spidser. Nogle af de her ledende nazister med Christian Bjerg i spidsen, de får også nogle andre ting at tage sig til, sådan fra foråret 43. Mange af de her folk, de slår sig altså på sådan et værnemager, altså det vi kalder værnemagerarbejde, og altså arbejde for tyskerne, kørsel for tyskerne osv. Christian Bjerg, han er jo en af dem, der virkelig bider til bolden der, og altså
laver arbejder for tyskerne både i Skagen og Hirtshals, men også i Søge og andre steder. Og får jo så også fornøjelsen efterfølgende af jo at komme til at stå til regnskab for den tid. Nu var Agersted jo et sted, hvor der var ret mange, der bekendte sig til nazismen. Mm-hmm. Hvad skete der med folk efter krigen? Ja, hverdagen indfandt sig jo igen. Det er klart, at umiddelbart efter krigen, så de værste nazisympatisører og også dem, der samarbejder med tyskerne, bliver hentet af frihedskæmperne, og der bliver en snes stykker interneret på Dronninglund Kommuneskole, og nogle af dem bliver bagefter dømt for deres samarbejde med tyskerne. Men mange af de små fisk, de har jo ligesom forsøgt at lægge låg på historien og forsøgt at glemme det. Og der var ligesom sådan en uskreven kontrakt ud af os om, at man ikke talte om det her bagefter. Det blev ligesom et tabu, fordi at hverdagen skulle gå videre. Men så skulle du også tænke på, at folk kendte jo hinanden godt. Og selvom måske naboen var nazist, så kunne man jo sige, at han var jo god nok alligevel. Så de har jo også på den måde tænkt, at ja, men altså, livet går videre. Men der var der visse ting, man ikke talte om. Vi vidste jo godt, hvem det var, der havde været tysker piger. Vi vidste godt, hvem det var, der havde samarbejdet med tyskerne. Vi vidste, hvem der havde været nazister. Men det var noget, vi ikke talte om. Og jeg kan huske, at min far, når han bragte nogle navne op, sagde, jamen det skal jeg ikke sige noget om. Så man gjorde, hvad man kunne for ligesom at lægge låg på det og komme videre? Ja, det har man gjort. Og man satte jo heller ikke lys i vinduet den 4. maj om aftenen, og det har man aldrig rigtig brugt derude. Det var måske, fordi man ikke ville rive op i et sår. Der var jo folk, der var nazister til det sidste, og måske også efter krigen. Ærsted var en af de få byer i Danmark, der frivilligt tog imod tyske flygtninge efter krigen. Og nogle af byens spidser holdt jo også fast i nazismen indtil det sidste. Hvad tror du, det har betydet for et lille samfund som Agersted? Jeg tænker, det faktisk har styrket sammenholdet, at man var ildeset i lokalsamfundet. For eksempel Dronninglund-boerne så ned på Agersted, fordi Agersted var nazificeret. For eksempel da mejeriet bliver sprængt i luften, så vil brandfolkene fra Dronninglund ikke tage derud. De lader som om, de kan finde vej de der 7 kilometer, der er derud. Så de har jo set ned på byen. Og jeg tænker, at det kan have gjort, at Agerstedboerne har stået sammen bagefter og ligesom sagt, at vi skal videre, ikke lige godt om vi har været nazister eller ej, men så står vi sammen, og vi taler bare ikke om det.